Hej alle sammen og velkommen til denne kanal. I dag har jeg masser af legetøjsbiler. Ja, her er der mange biler. Ja, der har vi masser af biler. Her har vi Frank og DJ Spoiler, 2 Spoiler, Guido og Luigi, Mario og Miles, Truck og McQueen og Doc Hudson og Fred Fillmore og Tex og Sheriff. Og så har vi ham, den nødseblå. Den gamle bil hedder Jonas, og har vi Finn og kranbil Bumle med Race Red Bumle og Storm, Jackson Storm og Marone og ja, og Cruise og ja, og Marone, og har vi ja. Så hvis I kan lide den, så husk at like, subscribe. Vi ses i den video.